sindssyg. Så er den der. I må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Og min nabo, Diana Pia Heimann, hun er i fjernsynet på DR1. Så nu ved I også det. Det er bare så I lige ved det. Så er hun i fjernsynet, min nabo, Diana Pia Heimann. Så nu ved I også det. Man kan ikke andet end grine af min nabo, Diana Pia Heimann, fordi at hun er meget sjov. Så nu ved I også det. Du må huske at like alle mine film ude på YouTube. Vil I ikke nok være meget søde at like alle mine film ude på min YouTube? Og ungerne gør klogt i at adlyde hende. Så er den der. Så får vi lige det hele med. Uden film. Jeg kan se, at jeg har lidt snot i næsen, og det er ret irriterende at have. Sådan der.